God morgen alle sammen, og god morgen til jer, der sidder ude foran skærmene. Jeg hedder Michael Dahl, jeg er en af direktørerne her på sygehuset, og velkommen til OH Talks. Lige sådan det praktiske i forhold til OH Talks, det er jo meningen, at man skal kunne være med på Twitter og stille spørgsmål, og det vil vi rigtig gerne have folk gøre ude omkring, jeg vil bare sige ude i stuerne, i hvert fald i afdelingerne. Og jer, der sidder her, selvfølgelig også velkommen til at twitte, men også meget gerne bare stikke en pote i vejret. Hvis I gør det og skal sige noget, så får I selvfølgelig mikrofonen, for ellers kan man jo ikke følge med ude i den store verden. Og hvis man har en mobiltelefon, og medmindre man har vagt, så tror jeg, man skal sørge for lige at tage lyden af den, sådan, så det ikke forstyrrer denne her udsendelse her. Kim, han er den første, der slukker for mobiltelefonen, så det er godt, Kim. Emnet i dag er Steno Diabetes Center, som vi kommer til at høre en hel del mere om lidt. Og velkommen til dig, Jan-Erik. Tak skal du have. Er den her på? Ja, det er godt. Vi skal lige min præsentation. Ja, men jeg vil da gerne have lov til at sige tak for at få muligheden for her at sige lidt om Steno Diabetes Center, en update. Det er vigtigt lige at gøre sig så klar her, at der står en update, fordi meget af det, jeg vil præsentere nu, er noget, som er diskuteret mellem regionen og Novo Nordisk Fonden, og Novo Nordisk Fonden har sagt, det ser egentlig fornuftigt ud, og det kunne vi godt tænke os at støtte. Men der er en lang proces stadigvæk foran os, og den kommer jeg lidt tilbage til. Så nogle af de ting, jeg siger her, er ting, som er afklaret i nogle små grupper, men ikke er afklaret i store grupper. For eksempel er der ikke været i medudvalget, i det store medudvalg på OOH. Så lad os springe ud i det. Grunden til, at jeg er involveret i det her, det var, at jeg blev kontaktet sidste efterår og spurgt, om jeg vil være med til at lave den her drejebog, lige med en ansøgning. Så jeg blev frikøbt lidt fra min stilling som ledende overlæge, og har så nu snart 3/4 år arbejdet med det her. Det kommer jeg også lidt tilbage til. Det hele startede med insulin tilbage i starten af 20'erne. Der var nogle progressive danske forskere, August Krog, som fandt ud af, at man i Canada havde fundet ud af, hvad insulin var for noget, og hvad man kunne bruge det til. Det havde en personlig interesse i, fordi August Krogs kone, Marie Krog, havde diabetes, så han drog til Canada, fik opskrift med hjem, og så kørte løbet derefter. Der blev lavet 2 fabrikker herhjemme, en Novo og en Nordisk Insulin, og tilbage i omkring 90'erne fusionerede de 2 firmaer med hinanden til det, der nu hedder Novo Nordisk. Novo Nordisk er styret af en stor fond, der hedder Novo Nordisk Fonden. Og den her fond har visse forskellige formål, vi vil ikke komme ind på det erhvervsmæssigt, men de har også en fondats på de midler, de har i Novo Nordisk Fonden, til blandt andet at yde støtte til forskningshospitalsvirksomhed inden for diabetes i Danmark. Og det har de gjort i rigtig mange år. De havde, før de fusionerede, 2 diabeteshospitaler. De havde et hospital i Klampenborg, der hed Hvidøre, og så har de et ved Gentofte, der hedder Steno Diabetes Center. Da de fusionerede, besluttede de sig for, at de kun skulle have 1 hospital, og det er det, der hedder Steno Diabetes Center i Gentofte. Og så har man så arbejdet videre, formentlig for meget lukkede døre i nogle år med, hvad gør vi nu? Og nu har fonden besluttet sig for, at man vil lave et nyt setup. Og det nye setup, det er, at fonden gerne vil støtte forskellige diabetescentre i hele Danmark. Det første center er allerede oprettet. Det er det, der ligger i Region Hovedstaden, der blev etableret den 1.1.17. Det ligger på nuværende tidspunkt, hvor det gamle Steno Diabetescenter ligger, men der skal laves en bygning ved siden af Herlev Hospital, som skal indeholde det her nye Steno Diabetescenter Copenhagen. Der er så den proces i gang i vores region. Sideløbende med vores proces er der en proces i Region Midt. Vi er nogenlunde sidekørende. De var et par måneder foran os. Nu er vi på højde ved dem, måske endda en lille bitte smule foran dem, så det er vi jo glade for, det er gået så godt i vores region. I Nordjylland er de i gang med at lave visionspapiret, og i Region Sjælland kigger de også øjeblikket på, hvad det egentlig er, at de vil. Ja. Den overordnede vision i diabetesindsatsen i Region Syddanmark er en vision, der hedder bremse væksten i antallet af borgere med nyopstået diabetes, og borgere med diabetes opnår normal livslængde og livskvalitet. Det er nogle ret markante visioner, og man kan sige, hvis det her, den her vision, den går i
opfyldelse, jamen så er der ikke noget grundlag for et stenodiabetescenter længere. Så det er sådan en spændende ting at se på fremover. Det er grupperet ind i, hvad det er for nogle målsætninger, der er. Og en af de rigtig store målsætninger er, at det er en patientcentreret evidensbaseret diabetesbehandling på højeste internationale niveau. Og at borgerne er optimalt rustet til at håndtere egen sygdom og leve et liv med diabetes. Vedvarende betydelig forbedring i forebyggelsen af diabetes og tidlig opsporing. Et af verdens førende miljøer for klinisk diabetesforskning til gavn for den enkelte borger med diabetes. Og hernede under står det så, hvordan. Og hvordan det er blandt andet ved at lave det her Steno Diabetescenter ved Odense Universitetshospital, der kan løfte og udvikle kvaliteten for hele regionen. Ved at styrke en koordinering og programstyring af diabeteshandlen på alle regionens sygehuse, for igen at understøtte kvaliteten og udviklingen. Og så et styrket samarbejde om forebyggelse, sammenhængende forløb, kvalitetsudvikling, redskaber og kompetencer på tværs af sygehussektor, praktisk sektor og kommunerne. Så det er hele området, der er indenom her. Processen var, at man sidste sommer besluttede i regionsrådet, at man gerne ville samarbejde med Novo Nordisk Fonden om at udforme en drejebog, og det blev baseret på et visionspapir, der var lavet i løbet af foråret sidste år. Der havde siden en ganske lille gruppe, som havde arbejdet med det her visionspapir, og det blev efterfølgende så accepteret i regionsrådet, at det var det, man kunne arbejde videre med. Så den her drejebog har haft deltagere på at udforme den for rigtig mange forskellige arbejdsgrupper fra sygehuset, medicinske afdelinger, pædiatriske afdelinger og samarbejdende specialer inden for diabetes. Praksis, kommuner og patienter har været med i det her kæmpe store arbejde. Der har været mange forskellige faggrupper med, læger, sygeplejersker, socialrådgiver, psykolog osv. Der har været ført debatter i mange forskellige områder, eller mange forskellige institutioner, blandt endokrinologer, endokrinologisk specialeråd, de andre formandskaber for specialrådene i DUOS, afdelingsledelserne for medicin og endokrinologi, farm, pædiatri, sygehusledelses i koncernforum og ved sygehusbesøg, hvor Kim og jeg blandt andet har været ude og besøge de forskellige sygehusenheder. Og så har vi haft advisory board i de fleste af de arbejdsgrupper, der har været i forbindelse med drejebogen. Det vi taler om, det er, at Novo Nordisk Fonden er indstillet på at bevilge op til 1,4 milliarder kroner til det her område over en 10-årig periode. Beløbet her bliver fordelt på et nybyggeri, som skal være ude ved nyt OH. Så der kommer en bygning, der kommer til at hedde Steno Diabetescenter. Det baserer sig på supplerende behandlingsinitiativer, jeg kommer tilbage til det, på forebyggelse og tidlig opsporing, og på kompetenceudvikling og klinisk forskning. Novo Nordisk Fonden har en masse midler, de uddeler hvert år, det der hedder Novo Nordisk Fondens grant. Det bliver videreført. Men i forbindelse med de her forskellige stenocentre rundt omkring i landet, så vil man lave en ny grant, der hedder Steno Collaborative Grants, som er midler til dem, der er ansat på stenocentrene de forskellige steder i landet, så et samarbejde imellem stenocentrene kan udmønte nogle midler til forskning. Det er det, der ligger bag begrebet Steno Collaborative Grants. Det har været et fælles og ligeværdigt samarbejde, der har været i det her forløb. Der har været to parter. Det har været regionen. Vi er kommet med know-how. Og så har det været fonden, de har de ekstra midler, der skal til for at realisere den her ambition. Der har været et forretningsudvalg bestående af en fra regionen, to fra regionen er det vel, Kim, og en fra Novo Nordisk Fonden, eller to fra Novo Nordisk Fonden. Så har der været en styregruppe, en direktør for hver sygehusenhed, en direktør for regionen, dekanen fra SDU og en kommunal repræsentant. Og så har der været en lille projektgruppe, hvor jeg har deltaget i, sammen med en anden fra regionen, Anders Vang Morbjerg, og to fra Novo Nordisk Fonden. Og da jeg hørte det her i starten, jeg skulle til at arbejde sammen med dem, så tænkte jeg, nå, hvad nu? Men det har været et fantastisk godt samarbejde, vil jeg sige, med fonden. Det er nogle ekstremt dygtige folk, og den kæmpe store fordel ved det samarbejde her, det er jo, at vi har jo prøvet dem, testet dem flere gange. Var det noget, I tror, at bestyrelsen i Novo Nordisk Fonden kunne give penge til? Og hvis de sådan hurtigt har sagt, no way, så trækker vi os tilbage igen, så prøver vi den næste. Og sådan har hele arbejdet været, hvad er det egentlig, som Novo Nordisk Fonden de mener, der kan bruges penge til. Og det er mere eller mindre det, vi gerne ville bruge penge til. Der har været nogle enkelte dele, hvor man har sagt, der går grænsen.
for eksempel inden for sygdomsforebyggelse, så var de ikke med på at lave cykelstier i kommunerne, som jo ellers kunne være et godt initiativ, men det synes de ikke, deres penge skulle gå til. Drejebogen, den skal godkendes i regionsrådet her i august 17 og i Novo Nordisk Fondens bestyrelse i september 2017. Nå, de vigtige elementer i drejebogen, det er altså bremse væksten i antal af personer og at diabetespatienter opnår normal livslængde og livskvalitet. For at opnå dette skal SDCO udføre diabetesbehandling og forebyggelse på højeste niveau. De skal fungere som et specialiseret kræftcenter for hele regionen, og det skal være til gavn for alle personer med diabetes, og det skal være et samarbejde med de øvrige sygehuse i regionen, med praksis, kommuner og med patienterne. Ved etablering af SDCO så er det centralt, at endokrinologien fastholdes som et sammenhængende speciale. Og det har der selvfølgelig været diskussion om, og det vil der vedværende være diskussion om. Og den tager vi på nogle møder, vi har her i den nærmeste fremtid, hvor vi diskuterer de problemstillinger og udfordringer, der kan være i forbindelse med det. Der skal etableres stærke samarbejder med andre højt specialiserede afdelinger på sygehuset. Der skal være initiativer med at udvikle, og det skal udbredes i hele regionen, de her initiativer, jeg kommer tilbage til også. Så er der et begreb, der hedder Steno Partners. Steno Partners er et begreb, hvor de andre sygehusenheder får en rolle i Steno-diabetes-centeret. Og de her Steno Partners-aftaler er også noget, der skal formaliseres mere i løbet af efteråret. Overordnet så er drejebogen delt op i fire områder. Behandling og forebyggelse af senkomplikationer, klinisk forskning, kompetenceudvikling af sundhedsprofessionelle og tværsektorielt samarbejde. Nu tager jeg de fire områder sådan lidt en ad gangen. Steno Diabetes Center med Steno Partnersygehuset i Region Syddanmark skal arbejde sammen om de områder her. Der er blandt andet et område, der hedder opstartsforløb med type 2 diabetes, forstået på den måde, at nyopdaget type 2 diabetespatienter bliver henvist fra praksis til sygehusenhederne, alle til SDCO og så en eller flere stenopartnerne. Og her vil de gennemgå både en somatisk udredning, en initiering, behandling og pædagogik. Så vil man også på SDCO og en eller flere andre stenopartners lave udgående funktioner på sygehuset for at finde uerkendt diabetes og for at finde specielt de dysregulerede diabetespatienter, der måske ligger på ortopædkirurgisk afdeling. Vi tror selv på, at rigtig mange sårbare diabetespatienter kan identificeres ved sådan en udgående funktion. Vi ved, at psykiatrien er et problemområde, hvad angår diabetes, så der planeres det også at lave udgående funktioner til psykiatrien. Og så er det området inden for de overvægtige, som vi vil lave i samarbejde med Esbjerg, der har den kirurgiske funktion på det område. Fodkomplikationer er også et område, som man vil kigge nærmere på. Og så et samarbejde med alle partnersygehusene vil man indføre en sammedagspakke til komplikationsscreening. Og den sammedagspakke består af en undersøgelse af patientens øjne og fødder, og blodprøver, blodtryk osv. Sådan så, at patienterne kan komme ind og få det, som man kalder one-stop-shop, eller sammedagspakke, for lavet alt sammen på samme dag, i stedet for, at man skal undersøges på flere forskellige dage. Og så vil der med samarbejde med alle Steno Partnersygehuse også blive fokuseret på diabetisk nyresygdom. De regionale tiltag, der udspringer fra SDCO, det er en kvalitetsudviklingsenhed, som skal kigge på data, på det, vi kalder NIP-data, og alle mulige andre parametre. En enhed for sundhedsteknologi, alt fra insulinpumper til apps til telemedicin, en enhed for kompetenceudvikling, en enhed for tværsektuelt samarbejde, der skal være et centralt callcenter, både til sundhedspersonaler, men også til patienter. Og så vil øjenområdet være en central omdrejningspunkt, hvor man vil kigge på billederne fra alle sygehusene, som ikke selv kigger på de billeder, der bliver taget af patienternes øjne. Og så vil man i samarbejde med Augen E her på stedet prøve på at finde på nogle screeningsmetoder, for at se, om man kunne gøre det på en bedre måde. På selve SDCO, der står der nogle af de overordnede tiltag, der skal laves i centret. Der skal fokuseres på pædiatrien,
Der skal være nogle rådgivende funktioner til diabetespatienter, som ønsker at blive gravide. Der skal være opfølging efter graviditet på dem, der har fået gestationel diabetes. Der skal være fodsårsbehandling i centret, øjenscreening, hjertescreening, og så skal der være en speciel enhed for sårbare patienter. Her er det alt sammen skitseret op, og der står rigtig meget. Noget af det har jeg sagt i forvejen. Men altså, de supplerende aktiviteter på Steno, det er komplikationsscreening, øjenkomplikationer, fodkomplikationer, nyresygdomme, hjertekomplikationer, blodprop i hjernen, autonom neuropati, rheumatologisk sygdom, sårbare voksne, diabetespatienter, diabetespsykolog, akuttider, udvælget, åbningstider. Det er alle patientgrupperne. Og så er der nogle bestemte patientgrupper. Og det er de unge, også et opstartsforløb, udvidet åbningstid, ungdomsambulatorier, indsat målrettet børn og unge med psykologiske problemstillinger, indsats over for sårbare patienter og familier. Så er der de voksne med type 1-diabetes, der er også et opstartsforløb. Akutte diabetiske komplikationer, hvor vi blandt andet vil kigge på ketoacidose, insulinschok, akut operation ved diabetes, noget vi lige har talt om. Diabetesbehandling af den insulinbehandlede patient ved kirurgistol her. Gravid, rådgivning før graviditet, opfølging efter graviditet. Voksne med type 2, opsporing patienterne, udgående team, opstartsforløb, overvægtig NAS. Og så vil vi også indføre tandlæger i Steno Diabetes Center. Fordi der er noget, der tyder på, at diabetespatienter har større problemer med tænder, og det er en ond spiral, de kommer ind i, hvis de ikke får ordnet deres tænder. Og så vil søvnapnø være et af områderne, der vi kigges på. Så vil der være nogle tværgående regionale aktiviteter, callcenter, som jeg nævnte, sundhedsteknologi, kvalitets- og monitoreringsenhed, men vi har et særligt fokusområde på type 2-diabetesområdet, hvorimod man andre steder i landet har andre mere specifikke fokusområder. Hvad med forskningen? Der har været en masse, der har sat sig ned og diskuteret, hvad er det egentlig, vi gerne vil kigge på forskningsrelateret. Man vil gerne kigge på noget patofysiologi, årsag til og udvikling af diabetes, hjertekarkomplikationer, kliniske interventionsstudier, diabetes omsorg og så graviditet og diabetes. Forskningen vil blive styret af et forskningsråd med deltagere af nogle programledere for de fem områder, som jeg nævnte før. Og de her programledere vil sidde under Steno Diabetes Centers forskningsledere, som igen vil referere til Steno Diabetes Centers centerdirektør. Forskningsrådet her er programledere, der er Steno Partner involvering. Der er repræsentanter hernede fra Steno Fakultet, som er sådan en rigtig stor gruppe af alle mulige diabetesinteresserede forskere. Så vil der være repræsentanter for EFE, Eliteforskningsrådet. Der vil være patienter. Der vil være repræsentanter for diabetesforskning i hele regionen, almen praksis og tilhørende specialer. På kompetenceudviklingen, der vil man arbejde med en dynamisk kompetenceprofil for diabetes. En guide til, hvad det er for en viden, de forskellige sundhedspersonaler skal have for at kunne uddanne diabetespatienterne. Der vil blive lavet formaliseret og struktureret efteruddannelsestiltag for alle de her sundhedspersonaler, både i kommunal regi, regional regi og i almen praksis. Så vil der være et formål med at danne netværk og samarbejdsstruktur. Starter med en konstituering, hvor der vil blive ansat en person, der er ansvarlig for kompetenceudvikling, noget fast personale, så vil de etablere sig, lave behovsanalyse, iværksætte arbejde med at lave de her profiler, etablere netværk, og så vil man gå ud i en driftsfase, hvor man vil lave initiativer med udgangspunkt i behovsanalysen, og så vil man lave løbende kompetenceudvikling, uddannelse med afsæt i de her strategiske prioriterede indsatsområder. Og så vil der blive lavet en ekstern evaluering af det her. Det tværsektorielle samarbejde kommer til at handle meget om forebyggelse og tidlig opsporing, patientuddannelse, rehabilitering, og specielt en harmonisering mellem det, der foregår på patientuddannelsesområdet imellem de forskellige sektorer. Fokus vil igen være på type 2-diabetes, og der skal det lige siges, der er faktisk en sideløbende proces med alt det her i Steno-regi i regionen, hvor man er ved at formulere det nye patientforløbsprogram for type 2-diabetes. Det er faktisk så langt, så det mere eller mindre er færdigt og skal nu også ind i en politisk proces. Der vil være meget fokus i det her tværsektorielle arbejde på de sårbare patienter. Hvad så med bygningen ude på nyt OUH? Ja, det skal bygges
hvor Nyt OH ligger, og sideløbende med Nyt OH. For nogen begynder at tale om, kan man ikke bare bygge et hus i god tid, og så kan man flytte derud, og så kan de passe sig selv derude. Det vil slet ikke kunne fungere. Som I allerede forhåbentlig har kunne hørt, så er det her meget et samarbejde imellem mange forskellige, og man kan jo ikke efterlade nogen herinde, som skal arbejde sammen med et stenoddiabetes eller derude. Så det bliver fortløbende med byggeriet af stenoddiabetes af Nyt OH. Alle funktioner, der har med diabetes at gøre, påtænkes indflyttet i det her nye hus. Jeg siger på den måde, det eneste, der nok ikke skal foretages i stenodiabetescenter på en stenodiabetespatient, det er en fødende. Det er nok stadigvæk på obstetrisk afdeling. Og så vil der nok heller ikke foretages store amputationer. Men ellers vil næsten alt andet diabetesrelateret skulle placeres i huset. Der er også set på den måde, at barnet kommer ind i huset med nyopdaget diabetes, bliver håndteret af pædiaterne, efterfølgende af de voksne, så kommer der noget svanger ind, når hun bliver gravid, og så skal hun føde et sted. Og forhåbentlig så vil hun aldrig opleve de andre specialer. Men ellers er kardiologen, der er også nefrologen, er der også fodsårscenteret, er også alt er der. Så det er sådan en dør ind til din diabetessygdom. Og I har formentlig allerede læst alt det, der står her, som skal være. I lægger mærke til, at der står en masse om fælles ambulatorier, hvor der virkelig er mange specialer, kan I se, som er omkring diabetes, og som kunne få en funktion i forbindelse med det her. Huset skal også indeholde forskning, undervisning, kontorpladser, og så havde fonden et af deres store krav, det var, at der skulle være parkeringsfaciliteter til patienterne. Det er der jo allerede planlagt på Nyt OH, men det var meget, meget vigtigt for dem, at der var mulighed for patienterne, at de kunne parkere derude. Så de vil gerne være med til at finansiere en parkeringskælder. Organiseringen af det her kæmpe store setup, det er forslaget, og det er jo det, der nu skal diskuteres i nogle af de her instanser, hvor det diskuteres i øjeblikket. Men forslaget er, at Steno Diabetes Center skal ledes af en centerdirektør. Og at denne centerdirektør refererer til en bestyrelse for Steno Diabetes Center. Bestyrelsen består af en koncerndirektør, 2 eller 4 sygehusdirektører, dekanen fra SDU, repræsentant fra kommune og en repræsentant fra Novo Nordisk Fonden. Denne bestyrelse her refererer til Region Syddanmarks koncerndirektion og op i regionsrådet. Centerdirektøren har under sig en klinisk ansvarlig speciale overlæge og en oversygeplejerske og en forskningsleder og et sekretariat. Centerdirektøren refererer også til OUH's direktion. Den her reference op og til er mest en reference, hvad angår de midler, som Novo Nordisk Fonden har lagt på bordet. Den her reference til OUH's direktion vedrører alt, hvad der har sådan med patientklager at gøre, med samarbejde med andre afdelinger, den daglige drift. Så det bliver sådan lidt en ny struktur, hvad reference angår. Hernede står der endokrinologi placeret ved siden af stenodiabetescenter. Og det er jo en af de spørgsmål, der skal diskuteres rigtig meget nu. Hvilken betydning vil det få for endokrinologien, at man fysisk bliver adskilt? Og der kommer garanteret til at være rigtig mange spændende diskussioner på det område. Man forestiller sig en ansættelsesmodel eller det her, hvor Steno Diabetes Center vil have nogen, der alene er ansat i Steno Diabetes Center. Det kunne for eksempel være forskningspersonale. Det kunne være stabssekretariatet. Det kunne også være klinikere, som alene har deres kliniske arbejde i SDCO. Men der vil også være delte ansættelser. Og en af de første delte ansættelser, der i hvert fald lægges op til, det er på oversygeplejerskeområdet, som både vil have en ansættelse i centret her, og en ansættelse i afdeling M. Og jeg er sikker på, at der vil også være delte ansættelser på lægeområdet, hvor nogle læger vil have funktioner i SDCO, men samtidig have vagtfunktion på FAM. Og så vil der være personer, der er ansat på klinisk afdeling, inklusiv afdeling M, som har funktioner for eksempel på kardiologisk afdeling, men samtidig har en rolle over SDCO, måske 2 dage om ugen. Men det er udlån af personale. Det her er igen forslag, og det er ikke noget, der er besluttet endnu.
Hvad med finansiering? Det fonden finansierer, det er bevilling til supplerende aktiviteter. Det vil sige, det er alt det, der er nyt. Det er det, de finansierer. Det er ikke det, vi går og laver i forvejen. Det er det, som regionen stadigvæk skal betale. Så alle de her mange aktiviteter, I kan se, jeg har præsenteret for jer, skal man opfatte som værende nogle projekter. Fordi vi tror, det er godt at gøre på den måde, men nu vil vi teste det. Og det er typisk sådan en 3-årig testperiode, hvor man så vil evaluere efter de 3 år, og hvis der er en positiv effekt, så siger man, jamen så er det jo evidensbaseret, så skal det være en regional udgift, det overgår det så til, og så bliver det frigjort nogle midler, som kan finansiere en ny idé, eller et nyt projekt, for at se, om det så var en god idé. Så der vil være mange ting, som vil blive afprøvet, og kan blive afprøvet med rigtig mange midler på meget kort tid, og så kan det vise sig, at der er effekt eller ingen effekt. Der vil være en indkøringsperiode ind til indflytningen. Det betyder også, at der bliver ikke lagt en masse penge på bordet på dag 1, men mængden af penge vil stige hen ad vejen, alt efter hvor langt man er kommet i indkøringsperioden. Der vil være en mulighed for forlængelse efter den 10-årige periode, som der er lagt op til primært, alt efter hvordan evalueringen af centret kommer til at være. Og hernede står der som sagt, regionen fortsætter finansiering af standardaktiviteter, og skal også finansiere driften af bygningen. Her står der nogle små tal, altså på print, men nogle store tal, når vi ser på, hvad det er for et beløb, der står. Heroppe står der, hvor mange penge, der på årlig basis, når huset står færdigt på nyt OH, der vil komme til området. Der kommer allerede omkring 35-45 millioner fra regionen til diabetes. Det vil suppleres med noget, der næsten er lige så stor eller større, fra Novo Nordisk Fonden til supplerende aktiviteter. Den kliniske forskning står der 40-45 millioner. Det inkluderer også det, der er fra et collaborative grants. Det er et ret betragteligt beløb. Det tværsektorielle samarbejde, et beløb på 10-15 millioner, hvor man stadigvæk regner med, at der kommer noget medfinansiering fra de forskellige sektorer. Kompetenceudvikling, 10 millioner om året, hvor halvdelen vil være midler, der koordineres med alle de andre steno-diabetescenter. Så 5 millioner til kompetenceudvikling årligt til regionen. Så er der drift, service og ledelse, 20-30 millioner til bygningsdrift, fællesudgifter, vedligehold, ledelsesorganisation osv. Så ret store beløb. Nu er jeg jo ledende overlæge på M, og det her sammenlagt er noget mere end det budget, jeg har på afdeling hjemme i øjeblikket. Ja, der er en risiko ved alting, og den risiko er der også ved byggeriet, og den har regionen. Nyt OH medfinansierer byggeriet. Diabetesbehandling flytter ind til bygningen her, og der vil være en kobling til resten af sygehuset. Hvis I ligesom har en nyt OH-klansen foran jer, og kigger ned os til højre for neden, så ligger psykiatrien, og så ligger MC Mediac, gruppen hedder den vist, og der kommer til at være en ekstra arm, der hedder Steno Diabetes Center, imellem psykiatrien og afdeling M. Ja. Resten står der. Den videre proces, det blev behandlet i sundhedsudvalget i går, og bliver behandlet på innovationsudvalget på fredag, tror jeg det er, eller så er det i morgen. Og så kommer det i FMU, her på OH i morgen. Den 29. juni er der et møde med formandskaberne fra specialerådene. Den 16. august bliver den behandling af drejebogen aftalegrundlaget i forretningsudvalget. Så bliver der et fællesmøde i sundhedsudvalget og innovationsudvalget om aftalegrundlaget. Det er alt juristeriet. Så vil der være et møde i regionsrådet, det vil sige, det er politikerne, der nu kommer på banen den 28. august. Og den 5. september, der vil Novo Nordisk Fonden så tage endelig stilling til, om de vil give beløb eller det, vi har snakket om her, under de betingelser, som man er kommet frem til. Så den 5. september, der ved vi, om vi er i luften eller ej. Hvad skal der så ske i efteråret? Der skal udpeges medlemmer til bestyrelsen, der skal ansættes en centerdirektør, der skal laves planlægning af byggeriet, vi skal have fundet nogle midlertidige lokaler, det vi talte meget om, hvor kan man være henne med det her. Og en af de forslag, der har været, det er, som man næsten altid gør, lad os finde et areal, hvor vi kan bygge nogle barakker.
Det viser sig, at man behøver ikke altid at bygge barakker, men man kan få nogen til at lave nogle barakker for sig. Så de er færdige og klar, så laver man fundament, og så kommer en stor blokvogn og sætter den ned. Og det kunne selvfølgelig være drømmen, hvis det her det skal fungere, at sådan et setup her bliver lavet i et samlet bygningsområde. Start 1. januar 2018. Kan man finde drejebogen nogle steder? Ja, hvis man leder rigtig godt, så kan man gå ind på regionens hjemmeside og søge og efter dagsordenen for mødet i sundhedsudvalget, der var i går, og innovationsudvalget i morgen. I dagsordenen er drejebogen vedhæftet som en fil. Så der kan man finde den. Jeg lovede Michael at være færdig efter en halv time. Så. Tak for det, Jan Erik. Du er som vanlig super skarp. Det var lige præcis 30 sekunder over tiden, så det skal du have ros for. Så prøver jeg lige at kigge herop, om der er nogen umiddelbare spørgsmål der. Det er Marie Lund, der sidder et helt andet sted og er med her. Hvordan vil pårørende og staff kunne opleve forbedringer i behandling i det nye Steno-diabetescenter, spørger Marie om? Det var da sådan et simpelt spørgsmål at starte med. Ja, altså patienter, tror jeg, den næsten siger sig selv ud fra det, jeg har sagt, at der vil være meget større gennemskuelighed. Man kommer ind ad den ene dør, og så foregår alt herinde, i hvad angår diabetes. Jeg tror også, at patienterne vil opleve, at der er en mulighed for at bruge det her callcenter, som vil komme. Og så er der de pårørende, og det er jo simpelthen vores opgave at sørge for, at de pårørende bliver mere involveret i deres pårørendes diabetes. Og det tror jeg også kommer hen ad vejen. Jeps. Altså nu er jeg jo bare gastroenterolog, og jeg tænker, hvorfor skal vi ikke have et center for inflammatoriske tarmsygdomme, som skal have så mange penge, som vi nu har fået beskrevet her, som diabetesområdet får? Hvorfor er diabetesområdet så specielt? Det startede jo lidt med, at diabetes har i Danmark altid været specielt, og har altid været et fokusområde, og altid været et område med mange penge i. Og den simple grund her er jo, at det her er en gave, som Novo Nordisk Fonden har tilbudt, ikke bare Region Syddanmark, men hele Danmark. Gave og gave, det står faktisk, at deres fundater, de skal bruge nogle af de penge, de tjener til det her. Så det er jo derfor, at den mulighed er der. Hvis der nu var nogen, der havde rigtig mange penge og havde en gastrointestinal sygdom, så kunne man da også godt forestille sig, at der blev givet en gave eller det her til et specifikt område. Er det en vej, Jan Erik, vi tror, vi kommer til at gå med en masse sygdomme efterhånden? Fordi jeg tænker, hvad er næste gang? Bliver det et hjertesvigtshospital og et hospital for kronisk obstruktiv lungelidelser? Og så kan jeg nok blive ved på en hel masse andre gode eksempler. Ja, jo, men det... Jeg tror faktisk, hvis man skulle bygge hospitalsvæsen helt anderledes i dag, så tror jeg faktisk, at det setup, som der tales om her, vil være et setup, der vil kunne bruges i rigtig mange sammenhænge. Hvor man centrerer sig om patienten, og så nedbryder man specialegrænserne. Fordi det er patienten, der har et problem. Det her, det er metabolisme, det er et metabolisk problem, og det har mange afledte konsekvenser i specialer. Og nu centrerer man sig om patienten, i stedet for at man centrerer sig om speciale. Og det tror jeg, at vi kunne se. Jeg kunne bare tage knogler. Nu begynder jeg at bevæge mig ind i noget, jeg måske ikke skal. Men man kunne bare tage knogler. Hvorfor er det sådan, så at de patienter, der har problemer med deres knogler, ikke kunne gå ind ad en dør, de vurderer en endokrinolog, de er osteoporose, af en ortopædkirurg og en rheumatolog og hele vejen omkring. Man kunne sagtens lave andre patientcentrerede setups eller det her. Og der er mange, der har sagt, hvorfor er det lige diabetes? Jamen det er det, fordi Novo Nordisk Fonden har tilbudt en donation. Og hvad betyder det så for resten af amputationen? Det betyder jo ikke, at der bliver taget fra andre. Og den opfattelse tror jeg, nogen ligesom har haft. Nu får de en masse penge, og så får vi ingen. Nej, men der bliver ikke taget noget, og i virkeligheden får alle nok en lille lunds af kagen her, fordi det vil have afsmittende effekt ud i hele organisationen. Christian? Du nævnte, at der var sagt nej tak til cykelstier, men har du nogle andre gode eksempler på, hvad man forestiller sig på den forebyggende del? Jeg tror, at den forebyggende del, det midlerne vil bruges til på den forebyggende del, vil meget være inden for området vidensdeling. Altså når en kommune sidder derude og skal beslutte sig for, hvad gør vi nu, så kan man ikke forvente, at der sidder eksperter i en kommune, der ved alt om det område. Der vil man have en mulighed for at søge kompetence og alle de andre folk, der er i centret. Hvad er vi den rigtige vej, eller kan I komme ud og hjælpe os? Det er der, at pengene de vil blive kanaliseret hen til viden.
Ja, Thomas? Ja, det er selvfølgelig et spørgsmål om uddannelse. Hvilke tanker har I gjort jer om uddannelsen af endokrinologer og pædiater i inden for det område der? Fordi det ser ud til at splitte temmelig meget op. Ja. Jeg kunne tænke, at der var lidt risiko. Vi har gjort os en masse tanker, og der er ikke noget konkretiseret. Men jeg kan jo fortælle, at i København, uddannelsen i endokrinologi, har jo gennem masser af år været koordineret med et allerede eksisterende stenodiabetescenter. Og det forestiller jeg mig også uden problemer, at det kan være her i regionen. Så en HU-læge i sit femårige forløb får x antal måneder i stenodiabetescenter som sin specifikke diabetesuddannelsesforløb. Så det tror jeg faktisk sagtens kan lade sig gøre. Men jeg skal lidt forlænge, det er ikke længere sådan uddannelsessilo, at man får, så man kun bliver diabetolog. Nej, fordi du skal have alt det andet ved siden af, ligesom du skal i din endokrinologiske uddannelse. Du skal jo se tyrdel og alt det andet også, så du vil jo ikke alene være i stenodiabetescenter. Du vil en del af din tid være i stenodiabetescenter. Men det skal vi jo tale med dig om, Thomas. Peder? Kunne du fortælle lidt om, hvordan I planlægger samarbejde med geografien i Region Syddanmark? Fordi der er jo endokrinologer og diabetologer på de andre hospitaler, og jeg regner ikke med, at alle patienterne skal flytte til Odense, fordi centret ligger her. Overhovedet ikke. Det var et af de største områder, der ligesom skulle afklares fra starten af, hvor skal patienterne hen, og mange havde fået den misforståelse, at alle patienter skulle køre til Odense, uanset hvor de er bosiddende i regionen. Og det er helt forkert. Den eneste patientoverflytning, der er diskuteret om, i hvert fald også på regionalplan, er aftalt, det er, at diabetesambulatoriet Svendborg vil blive flyttet i Steno Diabetescenter, når nyt OH står færdigt. Så diabetes på Fyn vil blive behandlet i Steno Diabetescenter i Odense. Måske stadigvæk fra set middelfart, som jo hører til trekantsområdet. Andre kører kun til Odense, ifald de har et højt specialiseret problemstilling, som alligevel ifølge specialplanen skal behandles herinde. Det kunne være insulinallergi eller folk med meget svære komplikationer, autonom neuropati osv. Ellers er der ingen patienter, der skal rykke sig herind. Der har været meget talt om muligheden for, at endokrinologerne rykker sig herind, at de medbringer deres egen patient ved problemstillingen. Den har vi ikke diskuteret færdigt. Jeg tror mere som dig, Peder, tror jeg, du tror, at vi er over nogle telemedicinske løsninger her. Og det er vi jo allerede i gang med på afdelingen hjemme, så det tror jeg helt klart, det er et af de områder, hvor vi virkelig vil kunne gå ud og teste det her af. Også med nogle muligheder. Nogle spørgsmål fra Jeps. Det bliver helt om hjørnet. Henrik, du får en mikrofon. Du siger, at I skal måle effekterne af centret, men så må det være meget vigtigt at få etableret en baseline prospektivt, så man ikke sådan hen ad vejen skal have fået nu af hårde, hvordan får vi målt det her? Det er fuldstændig rigtigt. Det er også noget, jeg påpegede hele forløbet her. At hvis vi ikke ved, hvordan situationen er nu, så vil vi i hvert fald ikke vide, hvor vi har udviklet os hen til om 10 år. Så det er alle jo interesseret i, det er, hvor er vi henne nu? Og nogle områder ved vi jo godt, hvor vi er henne, fordi det er data, der allerede monitoreres i forbindelse med RKKP og Dansk Voksen Diabetes Database, og pædiatrien for den sags skyld også. Men da vi startede, der besluttede vi os for, nu vil vi finde ud af, hvor mange har egentlig diabetes i Region Syddanmark. Så vi lavede et lille forskningsprojekt, Anders og jeg og nogle flere over i regionshuset, og prøvede på at se, om vi kunne identificere alle diabetespatienter. Sådan lidt af den måde, nu sidder Anders og griner, og nej, det gør han ikke. Han vil gerne snakke med mig nemlig bagefter. Hvor vi har været ude, og så har vi prøvet på at identificere alle patienter, vi tror har diabetes. Enten ved, at de har en diagnose i Landspatientregisteret, at de har for medicin for diabetes, og eller at de har en HbA1c-bestemmelse 2 gange på over de 48. De sidste data har Anders ikke tilgang til, det er en rigtig misundelig over. Ved den analyse kommer vi frem til, at man i regionen på nuværende tidspunkt, jeg tror det var 15 data, vi brugte, har ca. 70.000 diabetespatienter. Og når vi nu siger, at det er vores baseline, og det er de patienter, vi har, så kan vi gå ind og krydslinke med for eksempel Cosmic Intelligence, og så kan vi se, hvor mange med disse CPR-nummer var indlagt på kardiologisk afdeling, en kardiologisk afdeling i regionen med et myokardieinfarkt i 15. Så får vi lige pludselig også nogle incidens-prævalenstal for noget kardiovaskulær sygdom. Vi kan også gå ind og se, hvordan er
prævalensen af diabetes på regional plan. Det har vi allerede gjort, og vi ved, hvor mange diabetespatienter der er i Odense Kommune. Vi ved også, hvor mange der er i Langeland, Vejle, og måske ikke overraskende, måske alligevel lidt, så den højeste prævalens af diabetes, det er på Langeland. Der er den næsten 10% på Langeland, og den laveste prævalens af diabetes, det er Vejle, og der er prævalensen cirka 5%. Så der er en faktor 2 i forskel på prævalensen, og der kan selvfølgelig være mange årsager til det. Vejle, Odense, Fredericia, mange studerende, ung population, der er ikke korrigeret for alder her. Langeland, udkantsdanmark, Sønderjylland har også høj prævalens. Men vi kan faktisk krydslinke en masse ting med de data, vi har her. Vi kan gå ud på praksisniveau, vi kan gå ud på kommuneniveau. Og noget af det, vi har talt om, det er netop baseret på de tal, vi har her. Kunne vi gå ud i noget kvalitetsarbejde til de enkelte kommuner og hospitalsenheder og praksis og se på, hvordan står det til nu, lige præcis her, og hvordan rykker det sig? Peder? Nu er det jo sådan, at i virkeligheden, nu siger jeg lige lidt sådan, som nogen måske vil synes er provokerende, når vi nu snakker om det her med et diabeteshospital, et kræfthospital osv. I virkeligheden sidder vi jo her på et geriatrisk hospital. Det er fordi, jeg så, der ikke var nogen geriater til stede. Så tænkte jeg, nu vil jeg lige tillade mig at være det i dag. Fordi hvis vi ser på, hvad det er for nogle patienter, der er sådan rundt regnet på hospitalet, så er det jo en geriatrisk population, vi har her. Det undrer mig meget, at man ikke fokuserer mere i, og du snakker lige her om prævalens og incidens af diabetes, og den type 2 er jo med stigende alder, og hvad ved jeg. Og det kan vi jo kun forvente nu, der er så meget diskussion om pensioner og så videre, at med den demografi, vi har, der vil antallet jo vokse stadigvæk. Det er jo også jeres egne forventninger. Det undrer mig egentlig, at I ikke fokuserer meget mere på de atypiske sygdomspræsentationer og diabetes i den forbindelse. Altså geri-diabetes, hvis jeg må have lov til at omkalde det, eller diabetes-geriatri. Jamen, det synes jeg egentlig også, vi gør. Vi har bare ikke været inde sådan decideret og sagt geriatri og diabetes, men du har jo fuldstændig ret, når du siger, jo ældre vi bliver, noget større risiko er der for, at man har diabetes. Nogen spekulerer på, om det er en normal fysiologisk funktion. At Nå, men jeg har tweetet det som idé, så kan I jo kigge på det. Tak, ja. Ja, men det er rigtigt. Jamen, der er rigtig mange, der kan få diabetes op i alderen, og det kan de leve godt med i mange, mange år efter. Hvor meget har det betydning? Det ved man faktisk. Får man diabetes som 80-årig, har det meget lille betydning. Der er meget lille risiko for, at man får komplikationer, hvis man ikke har ved debut. Får man diabetes som 40-årig, er det en helt anden historie. Så der er en kæmpe betydning af, hvornår debut og diabetes er. Men det er jo fordi, de fejler en hel masse andet atypisk. Så diabeten kan have en influere på deres situationer. Jeg har desværre set nogle kedelige, utilsigtede hændelser på det område, kan jeg så sige. Jo, men det er helt rigtigt. Når vi først går ind i... En af dem endte jo i retten. Ja, og så ved jeg godt, hvad du taler om. Og det er faktisk et af de fokusområder, vi har på det akutte og operation. Og der er de har gjort en indsats der også. Jeg tror, at vi nærmer os det aller sidste spørgsmål. Tak for det, Peder, og tak til alle andre for at stille op her i dag og være med i diskussionen og debatten. Næste onsdag har vi den sidste OH Talks før sommerferien, så jeg glæder mig til at se rigtig mange af jer igen der. Tak for i dag.